Velkommen til den her YouTube-video. Jeg har allieret mig med Liden.dk. Ham kender jeg godt. Yes. Vi skal på McDonald's i dag. Eller vi skal i hvert fald drive-in. Kan du lide McDonald's? Jo. Hvad siger du til cheeseburger og sådan noget? Jeg siger lækkert. Ja, hvad med en is? Jo, kunne man da også. Ja. Jamen skal vi så ikke bare køre over? Det tænker jeg, vi gør. Hvis vi kan komme ud. Fuck det, jeg skulle have kørt der. Kør bare. Kør! Det kan jeg ikke. Nå, okay. Så. Jamen, det bliver lækkert. Det er godt. Jeg glæder mig. Jamen, vi skal bare spise McDonald's mad i dag. Hygge os. Jeg betaler selvfølgelig. Så du får både gratis mad og McDonald's oven i hatten. Så siger man aldrig nej, jo, kan man sige. Det var også derfor, jeg hørte, du sagde, skal vi have Mac'en? Så tænkte jeg, ja, sas. En gyldne måge. En flying eagle. Det hedder ikke en ørn, gør det. Det er det, en ørn, jo. Ja, det er ikke eagle. Nej, det er en ørn. Jo, eagle, ørn. Ja, men det er jo en måge for helvede. Ja, det er rigtigt. Hvad hedder en måge på engelsk? Mew? Det er Golden Mew. Det er Golden Mew. Skal jeg tage den på skotsk? Ja, det kan du godt. Nej. Så kører han ud foran mig, og skal jeg lige holde mellemfingeren, eller hvad? Bajmand, eller hvad? Jeg tænker bare, at vi skal have noget sådan lidt, du ved. Der er den der super cheese. Dem kan du godt æde en 60 stykker af, kan du ikke det? Skal vi ikke lige, det kan man vel godt, måske? Ja, så køber jeg 6. Og så skal vi også have en is. Hvad skal vi? Jeg kan godt lige tælle 6. Jo, en is, det kan man aldrig gå galt med. Så skal det være sådan en McFlurry der. Ja, jeg køber bare 2 til os. Det bliver lækkert, det her. Ja. Det er min morgenmad. Ja. Hej, vi kan finde til dig. Hej, jamen jeg kunne godt tænke mig 6 af de der super double cheese. 6 double super cheese? Ja, så. Ja. Og så 2 McFlurry. Hvad skal det være med? Hvad har du? Jeg har dig med Smarties, og så har jeg Twix og Mars. Ja, Smarties. Smarties, begge to. To med Smarties. Yes, ja. Yes, eller nej tak. Der lugter altid lort her rundt om hjørnet. Gør det? Det er fordi der er skraldespanden lige der. Nå. Der stinker bare af lort. Det kan jeg ikke lugte. Sådan er det, når du også lugter sådan derhjemme. Hej. Hej. Tag den lige på katse. Tak. Jamen det var så let. Ja, i lige måde. Ej, okay, der stank det. Kunne jeg mærke? Ja, kunne du ikke mærke det? Eller lugt? Det er bare fordi jeg slåede en. Nå. Ja, sas! Galt i beskidte, dem her. Det har jeg sgu lige. Tag solbrillerne på. De er helt beskidte. Kan man se, de er beskidte? Nej. Kan jeg jo, det kan jeg godt. Du har savnet dem, har du ikke? Jo. Altså sidste aften på nogle gange. Ja, det kan jeg godt. Når hun ikke lige kunne finde sin egen. Ild dem her. Ej, det er en mand, der betjener os. Hvad? Skal malflytte, hva'? Ja. Se, når han tager tingene, ikke? Så tager skal jeg det? Så skal jeg prøve at gøre det? Ja, vi skal prøve det. Jeg prøver lige. Og så siger jeg tak, søde. Det er ikke. Nej. Skal jeg sige tak handsome eller tak søde? Jeg siger tak, du ser godt ud. Tak flotte. Tak. Jesus! Jeg tror lige hørt. Jeg glæder mig. Det er bare lækkert at bare spise McDonald's. Jeg tror de hører på meget lort herover, altså. Ja, de lugter også lort. Der er de andre, der lugter det i hvert fald. Ja, det gjorde det godt nok. Er du sulten? Hva? Er du sulten? Det er ja. Ja, du kan godt spise flere, selvom vi har spist en. Det kan du godt. Ja, vi har 5 tilbage, eller? Jo, vi har 5. Hvad hedder det? Vil du have en smoothie? Ja, jeg tænker. Med hvad? Jeg har sådan noget jordbær og sådan noget blandet frugt og sådan noget. Jordbær. Er det fint nok? Ja. Super. Ja. Yes. Sagen er den, at jeg vil gerne tage røven på Liden i den her YouTube-video. Han tror, vi skal sidde og spille spøger nu på videoen. Det skal vi også. Men jeg skal blinde det. Lad os se, hvad han siger til det og sådan noget. Jeg tror ikke, han er klar på den. Det tror jeg ikke. Okay, vi laver en først. Så ser vi, hvad der sker. Jeg ved slet ikke, om den kan det her. Det sejler fuldstændig. Fuldstændig. Vi prøver lige med en først. Jeg ved slet ikke, om det fungerer det her. Det er så tomt. Det er klart.
tror ikke, jeg skal bruge flere end end tre. Ja. Are you ready with the food? Ja, jeg har også lavet smoothies her, hvis der. Hvad så? Hvad er det? Det er det kakao eller hvad? Nej, det er cheeseburger. Det er cheeseburger. Nej. Jo. Har du brugt dem alle sammen? Nej, ikke alle sammen. Der er stadig en herovre. Ja, der er to. Jeg kan kun få tre. Du sagde, du godt kunne lide cheeseburger, det skulle. Har du købt 6 stoppet super? Bare du for at f***ing blende? Er du dum? Det skal sgu da lige meget, om det er blendet. Det skal sgu det samme, er det ikke det? Nej, det kan ikke. Det er næsten det samme. Det er det samme, bare det er blendet. Det smager det lige så godt. Åh, hvor hovedet min. Det smager det lige så godt. Skal du ikke smage? Har du så ikke stået blendet det der, mens jeg snakker i telefonen? Ja. Hvad er problemet? Du er så fucking dum. Jeg kan have det psykiske. Lad os fucking smage det, eller det her lige godt. Jo. Skal jeg starte? Ja. Fordi du har ikke lyst til det her. Det kan jeg lige så godt sige. Nej, duftede det ikke bare ligesom tidsvækker? Ej, jeg fik sådan en bøf i lige. Ej, jeg mener om det. Duftede det ikke bare ligesom tidsvækker? Kom nu. Du bliver nødt til at smage. Jeg har stået og blivet mad til dig. Konsistensen, jeg brækker mig andet. Du bliver nødt til at drikke det ordentligt. Nej, hold kæft. Kom nu. Ej, hvor er du svag. Jeg drikker et glas, jeg er ligeglad. det er jo bare cheeseburger for helvede. Hallo, det er jo bare cheeseburger. Det smager bare cheeseburger. Smager det ikke bare cheeseburger, ærligt? Hey, det gør det ærligt ikke. Jeg kan ikke. Prøv at okay, så giv mig den der. Skal vi også lave noget lort? Okay, man kan ikke drikke det. Det er virkelig, hvad hedder det, på sig. Altså, det dufter ligesom cheeseburger, synes jeg. Det dufter f***ing ulækkert. Det var ikke en succes. Jeg er helt tår i øjnene. Det var seriøst ikke en succes. Jeg troede bare, når man... Altså, det var det samme som at blende det, tænkte jeg. Fordi det dufter også som cheeseburger. Men når man får det ind i munden, det er også varmt, det er også... Det er klamt. Er det ikke rigtigt? F***ing ulækkert. Jeg var sygt, jeg må have klikket mig flere gange. Det mener jeg. Bare at sige dig, gør det. Jeg har tår i øjnene selv, mand. Det er helt sygt. Det kan vi ikke anbefale. Jeg tror helt seriøst, det er bare, at vi smager det samme. Det dufter også af cheeseburger, og når man får ind i munden, det er f***ing klamt. Konsistensen er f***ing klamt. Konsistensen er mega ulækker. Ja. Det kan vi ikke anbefale, og så skal vi bare spise det der cheeseburger normalt. Jeg har ikke lyst til cheeseburger. Har du overhovedet lavet smoothie? Nej. Mener du det? Altså, jeg har lavet cheeseburger smoothie. Ja, så skal du lave jordbær smoothie. Nej. Men, hold kæft det. Så det var alt for content, eller hvad? Jeg tror, det var en god idé. Ærligt. Det var bare... Vi tror i kirken om søndag. Tusind tak fordi I så med. Tak til Liden for at være med i den her latterlige YouTube-video. Husk at like, husk at subscribe, tryk på klokken og sådan noget. Og så ses vi bare indtil næste gang. Ha' en god dag, og så vi ses. De lugter også lort.